Ja, jeg hedder Rasmus og er 30 år gammel. Til daglig er jeg restaurantchef over ved Sunset på Odense Banegård. Og jeg har erfaring fra, at jeg har trænet noget 16 og 17 år i KB over i København i en 2-3 års tid. Og har B2. Så ja, det var lige kort. Det var kort. Det var meget kort. Så er det næste. Jeg hedder Ronny og er 40 indtil lørdag. Bor lige for enden af Givesvej, har et par små børn. Arbejder til dagligt som beboerkonsulent i en af de her farlige udsatte områder, hvor jeg beskæftiger mig med uddannelse, job og erhverv. Har aldrig trænet damer, piger, kvinder, hvad man efterhånden må sige, men har trænet noget yndlingedivision på herresiden og har trænet noget Fynserie C1, 2 stykker på herresiden. Jeg glæder mig ikke meget til at komme her. Så er det mig. Ja. Jeg startede med at træne, hvis vi tager det helt kedeligt først, så er jeg kærester med Julie og har en 5 år gammel søn. Og jeg bor inde i Odense og arbejder ude ved Blue Water ude i Tikkenbyen. Jeg startede med at træne fodbold på et damesyvmandshold. Det blev lige sat op på diskoteket lørdag aften i Silkeborg. Og så kørte det egentlig lidt derfra. Så har jeg trænet noget 18 piger, noget seniorpiger, og så har jeg egentlig de sidste mange år, så har jeg trænet drenge og herrer. Det sidste halvår har jeg nok set mig gå og hente bold for alle de der anden divisionsspillere, der skulle komme over i hækken herovre. Det var egentlig det sidste, jeg lavede herude i Marienlyst. Sindssygt fedt og skal i gang. Det har taget lidt overtagelse med hende derhjemme. Hun har regnet med, at hun skulle have mig et halvt år uden fodbold, så taget lidt tilmelding, men fedt at være her. Jeg glæder mig sindssygt meget til det. Jeg har det sådan, jeg har en værdi. Det er hårdt arbejde. Det er simpelthen det vigtigste for mig.